siger. Op. Op. Op med det. Op. Til. Og ned. Skal jeg have andre? Ja, det får du godt lide. Snakke med din kreds og sige, skal vi ikke lige fikse det her for hende? Så siger jeg bare sådan. Hold bare sige. Men den også. Så siger jeg, kom ind. Kom og gerne. Og så går prinsessen og siger, jeg har en idé. Nu skal du høre. Og så siger prinsen, som siger, kom med mig. Og så fører den. Ja, selvfølgelig. Yes. Nu går jeg Så fører den.